Hvem var det, der vandt i dag? Det var der fra Lyngby af. Hey, hey, hey! Sikke sange, sikke sange! Hey, hey, hey! Sikke sange, sikke sange! Hey, hey, hey! Vi spiller! Hey! Vi scorer! Hey! Vi scorer! Hey! Vi scorer! Hey! Og vi vinder! Det er en dejlig sejr. Det er en vigtig sejr for os. Vi havde snakket meget om, at vi skulle ud og give den en skalle i dag. Det er ikke et dårligt hold. Altså, de har alligevel spillet 2-2 med Horsen, efter at have været bagud 2-0. Men jeg synes, vi skal lukke noget før. Vi får en 2-1 i lang tid, og der skal vi køre mere på at få lukket noget før. Fordi at det ville være så ærgerligt, hvis vi gik hen og spillede 2-2, og de fik et heldigt mål til sidst. Så vi skal lukke noget før. Vores spil, det fungerede i perioder, synes jeg. Men vi kunne godt have lagt 5-10% på, det snakker vi også om i pausen. At vi skulle have lagt noget mere på, så havde vi kørt dem over. Formår vi ikke helt i dag, men vi vinder som selv. Super. Tak for det.